Jeg hedder Tine Busk, og jeg er folketingskandidat for Alternativet her på Fyn, og medlem af Alternativet her i Middelfart, hvor vi holder Green Friday Giveaway. Det gør vi her i Østergade Forsamlingshus i dagligstuen. Og det gør vi på den 23. november, som er Black Friday, fordi vi synes, at vi gerne også vil sige, at vi rent faktisk har mange ting derhjemme, som vi ikke selv bruger længere, og som andre kan få glæde af. Og der er allerede kommet nogen ind ad døren med nogle ting, og vi er i gang med at stille op. Og vi håber i virkeligheden, at det også kan inspirere os alle sammen til at tænke, jamen skal vi bare forbruge, eller var der noget, vi kunne bytte og tage fra nogle, få fra nogle af de andre, der kommer med nogle ting. For de fleste af os godt ved, at kloden er ved at nå det maksimum, den kan have, når vi bliver ved med at forbruge, som vi gør her i, eller mange af os gør her i Danmark. Og at mange af os har ting, som vi bare ikke bruger længere, men som andre kan få glæde af. Og heller det, end at vi bliver med at nyproducere og bliver med at belaste kloden. Så det er i virkeligheden også det her handler om. Så er der nogen, der siger, jamen, der er også nogen, der jo så kun har råd til at købe noget, når der er Black Friday. Og det er fuldstændig rigtigt, og det skal folk gøre. Selvfølgelig skal de det. Så det handler ikke om, at jeg har en idé om, at man slet ikke må lave sådan noget her. Det handler kun om at gøre opmærksom på, at der også er andre alternativer til at købe nyt hele tiden. Fordi vi skal på en eller anden måde jo også have en jord til dem, der kommer efter os. Og jeg er jo sådan set gammel nok til at have nogle børnebørn. De må egentlig også gerne have en jord, når de bliver gamle. Så for mig betyder det rent faktisk også noget, at vi forbruger noget mindre og genbruger noget mere. For eksempel er de her glas lige kommet ind ad døren. De er simpelthen fine, og de fejler intet, og de kunne garanteret gerne godt blive glade hjemme hos nogle andre. Bare som et eksempel på noget af det, der rent faktisk er kommet ind fra nogen, der har været forbi.